Så har vi 2 sekunder. Jo, så er noget vi lige til en fredag. Lige været smuttet ude på Østerbro, det der terrorting. De står sørmer stadigvæk med automatvåben. Ja, fordi hvis de nu fangede gerningsmanden, så... Eller et eller andet. Giv at vide, hvad det koster at have dem stående der. Det er jo en del skattekroner, der går til det. Men det er jo ikke sådan, når der er noget, der hedder noget. Som det hedder, det hedder jo højeste beredskab, og så må de jo tage deres forholdsregler, eller hvad det nu er. Nå, det er totalt cloudy i dag. 2 sekunder. Prøv lige at se, om man kan se. Der skulle være noget sol deroppe. Men total harp, og de har sprayet så for vildt her de seneste par døgn. Og ene mand kan man jo ikke stille særlig meget op, men jeg vil ønske, at folk de hiver deres kogeblus ud på et eller andet, hvad ved jeg, hvor de nu end er. Og fylde den gryde med noget eddike og sat det i kog, fordi så kunne vi da blive fri for det her. Harp og chemtrails. Geoengineering. Frygteligt. Og det er koldt igen. Og hue og handsker og uha. Så har jeg sørme tænkt mig at kridte. Ja, jeg har tænkt mig at kridte. Det bliver spændende. Fordi at... det havde jeg ikke forestillet mig, men det var sådan, jeg var sådan lidt i går og tænkte. Nej, jeg synes alle de andre, de har kridtet så meget og så smukt og det ene eller andet. Nu får jeg da også gøre det. Og så gik der ikke mere end et stykke tid, og så vupti, så havde jeg lige pludselig en par kridt. Det var dejligt. Så det skal jeg da. Jeg skal ud og kridte. Jeg ved ikke, om der lige er andre, jeg kunne nå at få fat i min nærområde, eller... Nu er jeg ikke så privilegeret, jeg har en helikopter, så jeg kan flyve til Jylland og hente en for at kridte, men det kunne fandme være sjovt, det kunne. Det kunne det da. Ingen tvivl om det. Det kunne være hyggeligt. Jeg vil lave en video lidt senere, så tag jer derude. Jeg håber, I nyder det. Det er jo fredag. Og så har vi weekenden, om der skal kridtes en hel masse. Det er jo op til jer. Og sidst men ikke mindst, pas på jer. Hej.